Mine damer og herrer, mine damen und herren, ladies and gentlemen, og hvis du så lige kan tage den på fransk. Parlez-vous français? No. No. Velkommen til Nordkap. Lige nu, der sidder vi live fra campingvognen på Nordkap-plateauet, og hvis du lytter godt efter, kan du måske høre regnen dryppe lidt på taget. Og hvad, du har gang i sådan en lille pop en panje. Det er jo sådan, at man er i teorien skulle først strikke kl. 12. Ja, det gør vi med deltagerne. Det er jo om 3 timer, ja. Ja, det gør vi med deltagerne. Så er der mere fest, når vi kommer derhen også. Så bliver alle glade nemlig, ikke så? Jeg vil bare sige, hvis du sidder derhjemme og måske får dig en lille kop kaffe, mens du sidder og kigger med, så er det her en god undskyldning til at putte en lille Bailey eller en lille whisky i kaffen, så du kan skåle sammen med os om et øjeblik eller noget. Far fået den af. Jamen det kommer nu. Bare. Skal du bare høre forsigtigt. Jeg vil ikke lade hul i min kamera eller skyde den ud gennem tavlue. Er du klar? Ja. Da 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 bum du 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 du. Det var meget godt, ikke? Det er en lille tår. Imens Per han lige skænker, så vil jeg gerne have lov til at sige, at tusind tak til alle jer, der rent faktisk har brugt tid på at skrive nogle vanvittigt søde kommentarer til os på denne her tur. Det er altid nemt at få kritik, og den synes jeg også, vi efterhånden er blevet gode til at tage imod. Og vi bliver bare skide sure til at starte med, men så bliver vi gode igen lige ugen, bare derefter. Det er helt i orden. Men jeg vil bare sige, at dem er, der rent faktisk bruger tid på at sætte jer ned og skrive en mail, eller skrive en besked på Facebook eller på YouTube. Det er vi glade for. Wow, tusind tak. Ja, undskyld, I ikke måske har et glas klaret hjemme. Skål. Vi skåler mere. Nå, men skål, far. Og der er meget mere. Det er ikke, fordi det er slut, det her. Nej. Vi bliver nemlig ikke færdige. Det er velfortjent, føler jeg. Den godt drikkes. Ja. Halleluja. Nå. I dag startede vi fra Alta og kørte 240 km. Fantastisk flotte landskaber hele vejen. Og specielt synes jeg, jo tættere vi kom på Nordkap, blev det flot. Og Signe startede allerede få kilometer uden for Alta og filmede og sagde til, nu må du altså prøve at slappe af, fordi nu har der lavet 30 filmklipper. Vi er altså, der mangler 120 kilometer nu før på Nordkap. Det kan vi jo slet ikke håndtere, det er alt for meget. Men det lykkedes. Mm-hmm. Og vi kommer op, og klokken er 9, så vi fandt ud af, at vi kan jo ikke lave afslutningen i dag. Vi fandt den undskyldelse for et glas champagne. Men det kan vi jo ikke, fordi det er jo kl. 12, og man ligesom siger, er der, hvad hedder det? Midnatssol. Ja, det er fordi, når jeg kigger ud. Der er i hvert fald midnatsregn, tror jeg. Så der kommer selvfølgelig et program til i morgen kl. 21. Som jeg kommer til at sidde og redigere indholdet til, mens vi sætter snuden hjemad. Må jeg godt lige sige noget? Ja. Jeg kommer i tanke om, der var nogen, der skrev, at jeg havde filmet dig med en cowboyhat på. Ja. Som i øvrigt var rigtig pæn. Tak. Og så sagde du noget med, at ja, det må du gerne have, men så vil du også have en hest. Nej, jeg husker det, som om du lovede mig en hest. Og så var der en. Forhandler vi nu? Så var der flere, der skrev, blandt andet Per Nommensen skrev til mig, jamen så køber du en hest til din datter. Ja, selvfølgelig gør jeg det. Og den kommer nu. Hun skal ikke snydes. Værsgo. Og den er hvid. Tak, far. Ja. Det var lige sådan en. Du ønsker dig. Jeg altid har drømt om. Ja. Fordi når du ikke gider ride på den, kan du bare stille den over på hylden. Så kan du tage det stille og roligt. Min første hest. Ja. Tak, far. Skal vi lige komme i gang og se nogle billeder? Ved du hvad? Det synes jeg, fordi fra køreturen jeg har knoklet for at nå det her, til vi skulle gå live. Så se med her. Så drikker jeg lige. Jeg sidder lige nyd og få en lille en. Værsgo. Det er sådan, at der ligger 2 campingpladser her i Alta. Alta River Camping og Camp Alta, tror den hedder. Den anden ligger 200 meter ned ad vejen, og der holder halvdelen af gruppen hovedsageligt autocamper.
Så her har vi holdt campingvogne, hvis det er et par enkle autocampere, tror jeg. Men nu er vi ved at gøre klar til den sidste etape til Nordkap. Og hvis vejret bare er så godt som her, så bliver vi glade. Eller bedre. Der mangler lige et ben. Så kan man jo blive lidt tørstig undervejs. Faktisk tid til en pause. Vi har lidt efter en plads, hvor vi kunne være. Jeg ved ikke, hvor mange vi er efter os lige nu, og vi mangler 109 km. Nu skal jeg lige se, om det er her. Ja, det er ikke der, jeg skal køre ind. Der kan vi sgu ikke være. Kan vi ikke? Nej, det kan vi ikke. Jeg kan holde 4 mand. Holde en lille pause og prøv lige at se. Det her er så en helt ny resteplads. Den var her i hvert fald ikke for 2 år siden, da vi kørte turen sidst, og heroppe bagved er vi også lige kommet igennem en helt ny tunnel. Der bliver virkelig hele tiden lavet forbedringer på ruten. Jeg skal lige over og se, om det er små shelters, de har bygget, eller om det er, så man kan sidde og nyde udsigten og spise lidt mad. Jeg skal lige se, om det er den store tunnel, vi kommer til nu. For man kører gennem så mange tunneller. Det er det.
Det er Nordkaptunnelen, 6.870 meter, og vi skal 212 meter ned under havet. Så kører vi ind i den. I gamle dage, så sejlede man jo med færgen. Der lå et færgeleje nogle kilometer før tunnelen her. Og så lavede man jo den her tunnel, så man kaldte projektet Fatima. Og Fatima står for fast forbindelse til Magerøer. Det er simpelthen de forreste bogstaver. Og i løbet af nogle år, det kostede penge at køre over eller under tunnelen her. Men lige så snart, at der var kommet penge ind, så den var betalt, så blev det gratis at køre. Og det er jo en fantastisk service, kan man sige, på den måde. At det er jo noget, man er glad for. Og jeg skal sige, nu går det altså bare nedad her. Nu skal jeg se, om jeg kan se, hvor der står på skiltene. Vi er på vej til at køre 1 km ind, og der er 6 km tilbage. Og jeg bremser lige gearne her. Gear lige ned en gang. Fordi man kan sagtens mærke, at rutsjebanen kører nedad her. Men når man kører ind i mørke, synes jeg også, at man mister lidt den fornemmelse af, at du kan mærke, at vognen kører sig selv jo. Men det er svært at lige vurdere, hvor meget fald er der. Jeg kan mærke, at jeg vil gerne op og køre. Jeg kører 70, 71, 72. Og så skal vi se, når vi kommer ned. Det vil sige, 3 km, så burde vi ramme bunden, og der står cykler inde i tunnelen der. Puha, de var trukket helt ind i den modgående. De står over i venstre side her. Og der stod helt inde ved klipperne, fordi jeg synes ikke, de havde meget lys på. Det har altså ikke været særlig sjovt det. Nu prøver vi at køre ned. Nu ser det ud som om, når jeg ser, at herhenne er det som om, det begynder at gå opad. Yes, så kan jeg mærke det. Så falder hastigheden, og man kan sagtens mærke, at nu går det altså opad. Men jeg kan bare holde den jo på. Man må køre 80 ind, men jeg holder den bare på 70. Det er fint. Og så er der nede fra bunden, var der 4 km ud, 3 km nedkommende, og så er der 4 km ud. Den er jo over de 6,8 km. Nu kører den kører fint. Nu kører den 65, og jeg kører 1300-1400 omdrejninger, så det er jo rent luksus. 3 km tilbage. Jeg kan da godt lige give den et lille nøk her. Jeg kan også godt lige, jeg prøver lige at give den ned en gang. Jeg synes, den kører. Nu er jeg nede i 4. gear. Den trækker op i 5. gear, ikke? Og det er en 6 gears gearkasse. Prøv lige for sjov at lige drille den og se 3. gear. Så rører den op i 2200 omdrejninger. Det har den jo godt nok af at lige arbejde der. Den skal jo ikke sejtrække. Det er jo det eneste, den ikke skal. Så nu holder den 67, som jeg havde sat den ind på før. Og nu går det bare opad. Jeg synes, at nogle af vores vogne bagud. Ah, de holder nu meget godt stand. Så er der 2 km tilbage.
Så er vi nået til Honningsvåg. Det ligger inden til højre. 100 meter, drej til venstre. Og vi skal hen. Ja, som damen sagde, min navigator her, at vi skal køre til venstre mod Nordkarp. Og vi mangler 31 kilometer. Og skal man ind til Honningsvåg, så skal man til højre. Drej til venstre og følg Nordkarpvejen E69. Så nu kører vi til venstre her. God nok der, ja. Vi kører til venstre her. Så starter vi på E69 her, af de sidste 31 kilometer. Det er en lang stigning, den her. Jeg kører i anden gear. Jeg kan sagtens give gas, men altså... Ja, du skal bare op ad den stiger konstant, og det er jo fantastisk flot, når man kan kigge ud over. Det er ved med at stige. Se, kører videre der. Kan man mærke det i ørerne? Hvad siger du, Fenja? Kan du også mærke det? Åh, det er lidt af nogle biter, det her. Og når man kører her om vinteren, så er man glad, hvis der er en lille snevold. Så er vi inde på de sidste 12 kilometer til Nordkarp. Og jeg skal lige lave plads til en lille lastbil, der kommer der. Vupti! Og den er lidt smallere, den her vej. Det er den gamle vej. Men dog med asfalt. Så kommer vi til en lille same shop. Og der er nogle flere ting, men det hører til same shop, når der går nogle renere derinde, så turisterne kan få taget nogle billeder af et reindeer. Og der er en same med uniform på, og det hele er deres nationaldragt. Og det er turisterne glade for. Det er også spændende at se. Jeg kan godt lide deres farver og det samiske flag og sådan noget. Og man kan også se, at det her er et barsk område, men alligevel, når man nogle gange kigger tæt nede mellem stenene, så står der altså små blomster eller planter eller et eller andet. Så der er masser af liv, bare ikke i den størrelse, vi er vant til. Og så tænker man jo lige, når man kører her, nu er der lige kommet store biler forbi. Og nu er der gudskelov autoværn her, det er der ikke altid været. Men det synes jeg, det skal der selvfølgelig være sådan et sted, ikke? Men de der vider derude, det synes jeg er utroligt. Og det bliver ved med at stige her. Og det er jo ikke fordi, det er så højt. Når vi står på Nordkarpklippen derude, så er vi jo 307 meter over havet. Men det virker bare så højt. Nu kommer der modkøren, der kommer nogen på nogen. Hvad hedder de der firehjuls quattro et eller andet? Kommer der så nogen? ATV'er, ja, det er rigtigt, en ATV. Så kommer der en bus. Velkommen tilbage til live-studiet, hvor vi sidder og hygger os her, og ja, der er stadigvæk masser tilbage. Det kunne være, det var en anden flaske, men det er det ikke. Det er den samme. Nå, hvad skal vi så nu? Jamen altså, jeg synes, at vi lige skal tage et par hurtige spørgsmål, og så synes jeg lige, at jeg vil sige, at nu stoppede jeg jo dramatisk filmen for i dag, lige da vi kørte ind på Nordkap-plateauet. Så hele plateauoplevelsen, den kommer selvfølgelig i udsendelsen i morgen, hvor vi håber, du også har lyst til at kigge med. Samtidig med, at vi er ude at filme kl. 00.00. Yes. Så det er det, vi skal. Det er det, vi gør. Okay, det første spørgsmål fra, det er fra Jan, der skriver, hvordan er forskellen med at køre med en vogn på 2,30 versus en 2,5? Det er, den anden er 20 cm bredere.
hvis bare du ville svare sådan. Jeg har kørt spøg til side. Jeg har også kørt 2,5 meter vogn og store vogn og så videre der. Og jeg synes, når jeg ligger og kører i Tyskland, og der er vejarbejde, ja, det kunne lige så godt være nu her, vi har kørt de sidste par dage i Norge, ja, så synes jeg, at de der 20 cm med en 2,30-vogn, man har ekstra, det er jeg egentlig ret glad med. Så det har noget at gøre med, hvor meget man kører. Jeg ved godt, der er nogen, der kører med kæmpe store campervogn alle steder. Og det skal man bare gøre. Ja, nordmænd, de møder op med kæmpe vogn på pladserne. Altså, jeg synes, jeg vil have en rejsevogn på én aksel, jeg til nød, hvis jeg kommer ned et sted, kan koble af og snurre rundt på stedet. Mm. Og 2,30, ved I godt, at i vores her, som kun er 2,30, ja, man får en bredere sædegruppe end den anden, og det føles meget større. Men nej, jeg går ind for 2,30 af praktiske årsager. Selvfølgelig kan du køre med 2,5 meter vogn. Det er ikke noget problem. Man skal bare lige huske, når den er 2,5, så mange gange, så bliver der også en 7-8 meter vogn. Boogie på. Boogie er godt. Det giver en god balance. Men udsving, det er stort. Også hvis du kører med en stor vogn med én aksel, skal man altså lige vende sig til, når man kører omkring et hjørne, så farer bagenden lige ud og fejer op efter en hele vejen rundt, eller vælter fru Pedersen på cykel der man ikke lige kunne se. Og det bringer mig faktisk, hvis jeg lige må sige, det bringer mig faktisk til et andet spørgsmål fra Kasper, der godt kunne tænke sig nogle gode råd til netop kørsel med campingvogn i bjerge. Hvad skal man være rigtig opmærksom på, apropos det med, hvor meget man svinger ud? Ja, altså det skal man køre ud og finde ud af på en parkeringsplads. Og så kunne man jo for eksempel gøre det, at man finder nogle tomme båse, og så holder man campingvognen langs med båsen med streg på jorden. Så drejer man rattet helt kraftigt til venstre og kører lidt frem, og så går man ud og finder ud af, at den streg, man holder langt ved, der er bagenden altså røget et langt stykke ind over. Et klassisk problem er mange gange på færger, hvor personalet står og siger, kør helt op til væggen, fordi så er der plads til mere. Ja, ja, det er fint. Men hvis så du holder, så du ikke kan tage en lang udkørsel, men de siger, du skal lige dreje skarpt ud, så går det galt hver gang. Sådan en enkelt ting, vil jeg sige, er et must. Man skal vide, hvor meget den vogn, også når man drejer, eller der kører en, man holder lige tæt på en anden bil, og han bliver holden, og du drejer til højre, og så svinger bagenden ud. Ja. Det er ligesom spejlene, som også stikker længere ud. Det tænker man jo på. Vi har jo en, der blev ramt af et andet spejl på turen her, og det er en klassisk en, at man tænker nogle gange, når man møder modkørende. Jeg har jo spejle ude, så jeg kan se ned langs siden af vognen, for ellers har jeg ikke noget at bruge dem til. Nej. Og de er udsatte, men 7-9-13, yes. Det er gået godt. Så synes jeg lige, vi skal vende tilbage til Martin, der forleden spurgte os, hvad det egentlig kostede at komme ind her på Nordkapplateauet, for det ved vi jo så efter at have betalt i dag. Det ved vi. Kan du huske det? Jeg kan se på min bong. Jeg tror, det var 1.500 kroner. De havde lavet indgangen om, så man kom hen til en anden indgang, som jeg lige skulle lede efter for at finde, for det så helt anderledes ud, synes jeg. Og nu skal jeg lige spørgeskæmt salgskvittering. Lad os se. Så har vi den ene, det er ikke den. Så kommer den her. Vi betalte outdoor ticket 175. Jeg har betalt 209. Nu skal jeg lige se, om det er det, eller det er noget, jeg har købt. Nej, det er 209. Det er god nok. Jeg har betalt 209 kroner for to personer. Og det til at køre ind her på parkeringspladsen? For at parkere vognen. Og så bagefter, når vi skulle ind i hallen, så skulle vi købe en billet til. Og der gav vi 330 per person. Norske hele tiden. 660. Og så får man en markat, eller skal scanne ind og kunne gå ind og alt det der. Og der vil jeg sige, jeg synes, det er lidt peberet, ikke? Altså, det gider jeg slet ikke lade, som om jeg ikke synes. Det er 869 kroner for parkering. Ja, men når man nu er her, så synes jeg ikke, det er ligesom du sagde forleden, det er ikke de penge, der skal stoppe oplevelsen. Nej. For jeg synes virkelig, det er værd at gå ind i, skal vi kalde det Nordkapscenteret. Ja, det er jo godt. Ja. Og især, det skal jeg nok vise jer i morgen, i den film, der kommer i morgen, især er der det lille kapel derinde, som jeg bare synes er vidunderligt. Og ja. Du er helt pjattet med biografen, der viser... Ja, jeg synes, det er fedt at se filmen på det store lærred. Ja. Og de viser både Nordkap sommer, vinter, efterår, forår, et dronebillede og meget, meget smukt. Ja. Og så er der selvfølgelig restauranten, og der er cafeteria, og der er souvenirbutik, som vi skal op i senere.
Så jeg synes, hvis I har kørt herop, så brug nu lige de penge på at gå ind. Ja, det er stadigvæk norske kroner, så der er jo næsten noget før, der er næsten 35% rabat, kan man sige, på det. Og det synes jeg egentlig er ganske fint. Enig. Men jeg skal lige sige noget om selve køreturen. Det har jo været nogle lange dage. Vi sidder her dag nummer 10, og vi har jo sådan delt den op, så vi var lidt bløde i starten. Så kom der lige en pukkel på midten med 500 km om dagen, og puha, så kom der heldigvis en fridag. Ja. Og så kom der et par dage til sidst med 240 km om dagen. Og det er langt at køre, men sådan er det jo, om man kører sydpå eller nordpå. Hvis man vil ud og se det, så må man køre til det. Ja, og jeg synes, det er hele køreturen værd. Jeg vil sige, for mig, altså den virkelig flotte del, jeg skulle til at sige starter efter Narvik, men det er også lidt fræk sagt, fordi... Ja, det er ikke rigtigt. Nej, det er det jo ikke, og en af mine yndlingsdele ligger jo der fra Beitostølen. Valdresflyre. Yes. Jotunheimen. Ja, lige præcis. Men jeg synes på en eller anden måde, hver dag er der noget nyt at sidde og kigge på og blive optaget af, og jeg synes, nu er det tredje gang for mig, jeg er her. Ja. Og der er noget nyt at lægge mærke til hver gang. Og så er der nogle passager, jeg overhovedet ikke kan huske, som vi også har siddet og talt om i bilen. Ja. Gud, har vi kørt her før? Eller? Ja. Der var jo sket mange ting jo på vej herop, som også var med noget af var med i filmen før, hvor der er lavet nye veje, ny tunnel, og jeg sad og ledte efter, nu kommer den vej, hvor vi kan køre ned og holde. Den var ikke mere, vi røg ind gennem et bjerg og kom ud et andet sted med den helt nye resteplads der. Så jeg synes, at... jeg synes, Nordkap er et spændende mål. Turen og Nordkap er et spændende mål. Der er lige så spændende i Sydnorge, ud mod Bergen, Stavanger. Det er en helt anden historie. Atlanterhavsvejen, Lofoten, der er så meget at tage fat på. Man må jo starte et sted, ikke? Jo. Okay, lad os lige springe videre. Ja. Der er et spørgsmål fra John. Hej Per Sene. Vi kører til Nordkap om cirka 3 uger. Vi har planer om at tage E6 hele vejen op. Er det en god idé? Og ved I, om der er steder, hvor vi kan overnatte, uden det campingplads? Vi har campingvogn med. Ja, det er der. Vi sad og talte om det i dag, når vi kørte. Mm. Nu kørte vi jo kl. 9 i morges, og der er alle de parkeringspladser, restepladser, hvad det nu måtte være, et eller andet grønt område ned mod vandet, hvor vi kørte langs fjorde og så videre. Der holdt der campingvogn og autocamper, flest autocamper selvfølgelig. Ja. Så man kan se, at de bare kørte ind. Der er kørt en ind, og så var der en til og så videre der. Der var også telte slået op flere steder, som man også sagtens kunne gøre. Så der er alle muligheder. Jeg kan ikke huske, jeg tror, at reglen var noget med i gamle dage 150 meter fra anden mands hus, så skal man gå ind og spørge, hvis man er tættere på. Men der er masser af steder, hvor der er luft til at køre ind og holde der. Ja, og ja, E6 er en god idé. Ja, det synes jeg, der er stort set ikke andre veje op nordpå. Så skal man ud og hoppe fra ø til ø eller lave andre ting. Mm. Og som alternativ til Sverige, så vil jeg gemme Sverige til på hjemturen. Ja. Som er hyggeligt, små byer dernede og masser af træer. Kan du huske den der, vi har lavet sådan en hjerneøvelse, dig og mig, som du har vundet hver dag? Ja. Lad os lige lave den, fordi nu kommer der et spørgsmål, hvor du virkelig skal have brug for hukommelse, ikke? Skal den lave stoppet? De der to fingre over kors, tommefinger på den her, og så vinke med lillefingeren. Okay, sådan gør man. Så tror jeg, we good. Ja. Peter skriver til os, hej I to dejlige mennesker. Man bliver jo helt afhængig af at se jeres programmer. Tak for det. I går så jeg et program fra 2003, hvor I kører til Gardasøen. Signe i Fiat Stilo og Per i Alfa Romeo med smarte campingspejle, som sad fast på døren. Dæmmer det? Ja, ja. Per havde sat gaffatape under spejlbeslagene for at beskytte lakken på Alfaen. Spørgsmålet er, fulgte lakken med, da du skulle have gaffatapen af igen? Kan du huske det? Det kan jeg sagtens. Kan du det? Ja. Og jeg skal lige forklare, hvorfor. De spejle, som jeg havde, sad fast på døren. Og så trak man et gummibånd ned og sat fast ned under døren, så det ligesom støttede, så det ikke sad og vippede og sådan noget. Så tænkte jeg, jamen det der gummibånd ramte jo midt på døren, og så man kører, det står og vibrerer sådan, og man kører på en støvet landevej, så kommer der lige sand op, og så er det rent slivepapir, og tænkte jeg, det var sgu da dumt lavet. Så satte jeg gaffatape på højkant, det er jeg tydeligt husk, og jeg tog det af uden problemer. Så jeg måtte ikke ud og købe to nye døre og totalt med at lægge en alfa. Jeg kørte jo et år i den alfa, så den var super fin. God trækker. Skal vi ikke sige, at... Jo, vi skal sige, vi
kan ikke nå mere i dag, men vi runder af i morgen kl. 21. Og der kommer vi nok også til at fylde godt ind i din aften med forskellige informationer. Tak for nu. På gensyn i morgen.